Sådan. Robert Trent Jones Jr., en af verdens førende banearkitekter, ved godt, han har ramt plet på Djursland. Med et slag er der på Lybgård Golf Resort sat nye standarder for golfbaner i Danmark. Det er noget af det bedste, som jeg har spillet, også når man rejser udenlands, så det er en sand fornøjelse. Den er imponerende, synes jeg. Fantastisk bane, men smukt område også, ikke? Men standsmæssigt er det, altså, man har aldrig før set det i Danmark. Robert Trent Jones Jr., nu selv op i årene, er tilfreds med det, han har set. Manden bag projektet hedder Paul Anker Lybker. Det er en investering i milliardklassen. Altså, jeg vil være helt ærlig og sige, at i perioden frem til, at vi havde selv startet ud, der havde jeg lidt sommerfugle i maven. Alt er stort, også åbningen. 2 faldskærmsjægere daler ned fra himlen med de gyldne sakse. Det er nu hele dette projekt skal stå sin prøve. Are you ready, guys? Ready. 1, 2, 3, cut. Og lad os så få mesters egen kommentar. You will see for yourself today the condition is perfect. It's the best in Europe, from what I heard from others saying. The condition. Now, it depends how you play, whether you like me or you don't like me. We find out. If you play well, you love the course. If you play badly, they're going to blame Robert Trent Jones. Okay, but please play well. I'm very happy. Okay. I hit a good shot. I'm ready to play. You know, I'm very, very proud of the golf course, and I think the thing I'm most proud of is that when you stand on the golf holes and you look out into the golf holes, into the landscape, they feel like they've been here a long, long time. And the fact that they blend into the natural landscape is something I'm very, very proud of. The golf course conditions, I've never seen better turf grass, playable conditions on an opening event of any one of our courses that I've been involved in like 28, 29 years. So the superintendent, Derek, has just done a wonderful job of preparing it, and his crew. So hats off to those guys. Those are the guys that make us look really good. Skål! Skål! Golfjournalister fra hele verden dækkede åbningen og pressemødet med blandt andre en stolt chef-greenkeeper. So for me, that's the main thing. My staff, if it wasn't for them, we wouldn't have what we have right now. So I just like to thank them and pass on to Mr. Clarkin. Og han var imponeret. Lybgårdbanen slår Valderrama. Valderrama is a fantastic golf course. It's obviously it held the Ryder Cup in 1997, and it's another Robert Trent Jones golf course. But the reason that I feel this has the edge is that it's whilst Valderrama is through cork trees, etc., and beautiful terrain. When you come to this site here, it's got beautiful rolling hills on it. It's got fantastic pine trees and silver birch trees around it, but it's also just full of sand. And Derek and his team, the superintendent, has just grown this golf course into absolute perfection. And you can go and play Valderrama today, and lots of people have played it. But when you go onto a brand new golf course, there's no imperfections on the golf course. So right now, this golf course is better than it. Okay. Hatten af for projektet, klar til den store kanonsalut, så matchen kan begynde. There we go! Here we go! Play away! Play away! Jeg har lige talt med et par unge mennesker, som siger, at den er meget svær, og det kan jo sådan set være et problem i sig selv. Altså hvis den er for svær for almindelige golfspillere, så er det jo et problem. Det er jo ikke kun elitespillere, der kommer. Det er faktisk bredt, man skal leve af i det daglige. Men det kan jo være, at man skal begynde at spekulere på, om gul Thisted nu er herre Thisted, eller det er bare gul Thisted, og så vælge et andet Thisted, der passer til ens evner. Hold.
Nem bane? Ja, altså, det lignede ikke en nem slag fra Thisted, men den sad heldigvis lige, hvor den skulle, mellem bunkeren og hasarden, og blev dejligt lang. Så det var en fornøjelse. Jeg håber, der kommer flere af dem. Nu har jeg hørt et tal, der siger 2 milliarder kroner løber hele det her resort op i. Det er mange penge. Det er rigtig mange penge. Er det dine? Nej, det er det ikke. Nej, det er jo sådan, at vi har faktisk lagt en, synes jeg, meget interessant finansiel model ned over det, hvor at golfanlægget, det har vi solgt på aktier. Aktier, som handles på Københavns Fondsbørs, og det er ligesom den ene del af det. Og den anden del, det er jo så bebyggelsen ud langs hullerne, og det er solgt til private, som har købt de her huse. Så det er ikke mine penge alle sammen. Men lidt af det? Ja, en lille smule. Og det tør du godt at satse lidt? Ja, det gør jeg. Men når du så satser, så skal det være stort? Ja, det synes jeg. Jeg vil også sige, at helt fra starten stod det klart for mig, at hvis man skulle lave det her, så skulle man gøre det rigtigt. Og det betyder også, at du skal op i en vis størrelse, for at du ligesom kan få området til at fungere osv. Så det skulle op i en rigtig god størrelse med mange huse, mange mennesker i området. Det er jo sådan, når vi er fuldt udbygget her, så vil der faktisk være 3.600 sengepladser i området. Og det er klart, at når vi så samtidig vælger at bygge et subtropisk bad og familiefaciliteter med spa og wellness, så kræver det, at der er mange mennesker til ligesom at understøtte det. Og Danmark er ikke for lille til sådan en ting som den her? Jamen, det er jo vist nu, at det er Danmark ikke for lille til. Det kan godt lade sig gøre. Og det er tilladt. Jeg vil sige, at det er blevet tilladt at ligesom forkæle sig selv lidt, ligesom man gør herude. Så det er jo bevist nu. Det her, det er jo en, der stiller krav til ens færdigheder overalt i spillet. Man skal kunne slå rundt omkring greens, man skal kunne ligge den i de rigtige sider af fairway. Fairway er, på grund af, som vi hørte inden, da vi sad og spiste, det er det her sandjord, som gør, at jorden er hård. Så hvis det gør, at banen den kan være længere åben hele året rundt også, for eksempel, det kunne være helt fantastisk, så virkelig, virkelig lækkert. Sammenlignet med nogle af de store baner i udlandet, du har spillet, så kan den her altså godt måle sig. Det kan den sagtens bestemt. Det her, det er jo med de der, når man sidder og ser turneringer i fjernsyn, så snakker man meget om, at man er begyndt at designe golfbaner med run-off omkring greens, så man kan stå og slå nogle slag ind, som egentlig kan være gode, men så kan de lige rulle af, og så lige pludselig efterlader man sig sådan et chip på 20 meter, som igen stiller krav til, at man kan finde ud af at bruge sit udstyr. Vi har lige spillet et par træhul, hvor jeg laver en, der spinner forbi i hullet, men så tager den bakke, og så rent faktisk spinner ud af grinen, så det er jo, man skal kende greens, og greens er så lækre, og de ruller så hurtigt, så for en gang skyld, så spiller vi en bane i Danmark, hvor man skal tage højde for en bakke. Det er jo smukt.